Jeg synes, det er hammerende interessant det her, fordi vi har jo ligesom dækket det fra den anden side i mange uger nu, og så tager vi altså et ordentligt riv med at kigge på det hele med lidt andre briller, selvom vi naturligvis for, stiller os kritisk over for det. En form for deroute, hvis du spørger nogen af vores lyttere, tror jeg. Ved du hvad, jeg havde ikke regnet med andet overhovedet. Nej. Jeg skal lige sige også, at en nyhed, der også er tikket ind for nylig, eller i løbet af går aftes og i natten til i dag, det er jo, at selvom der var meldt fra russisk side om, at man ville trække russiske tropper ud af Hviderusland efter de her militærøvelser, som man har lavet i landet, så siger amerikanske efterretninger altså nu, at de stadig er der. Jeg synes, det her med de her amerikanske efterretninger er rigtig spændende. Og ved du, hvem vi skal snakke med det om? Også, der fik jeg lige vand springende op i luften. Så siger jeg det da bare. Det er Peter Viggo Jacobsen, selvfølgelig. 8-10 er det. Nå, Irina Bjørnø, du er forfatter og oprindeligt russer og bestyrelsesmedlem i Dansk Russisk Forening. Du er også forkvinde for Alternativet i Høje Taastrup, og du er fra Moskva. Og jeg vil gerne spørge dig, står Danmark på den forkerte side i konflikten mellem Rusland og Ukraine? Det er meget interessant spørgsmål. Hvilken side vi har det i Danmark? Jeg synes, Danmarks interesse ligger og har fred i verden. Og det er meget vigtigt at understrege. Jeg ønsker rollen i Danmark som er fredformidler. I stedet for at have side, russisk side, eller amerikansk side, eller europæisk side. Selvfølgelig vi er europæer alle sammen. Men vores interesse i Danmark og i verden, det er fred. Fred for vores børn, børnebørn og næste generation. Så krig, det er den værste løsning for konflikter. Og konflikt, det er ligesom sygdom. Så nu, hvis det er nun i familie begynder at blive utålmodig eller har nogen krav, så er det kam konflikter. Det er de samme konflikter mellem lande. Nu er det konflikt mellem Rusland og Ukraina. Men på den side, vi kan se, den konflikt prøver at vokse så stor. Nu er det involveret så mange sider. Så jeg kan ikke sige, at vi skal have på en eller anden side. Vi skal blive fredformidler. Men så kan jeg spørge dig på en anden måde, Irina Bjørnø. Altså, fordi noget, jeg tænker meget over, det er faktisk noget så simpelt som hønen og ægget i alt det her. Altså, hvem kom først? Hvem har fremprovokeret den her konflikt, som vi står i lige nu? Er det NATO, USA og Vesten, eller er det Rusland? Det er det samme, som du sagde, æg eller hønsen. Så vi ved ikke, hvem er først, fordi historien starter med 350 efter Kristus var født. 350 i kirke var dit mellem østlig ortodoks kirke og vestlig ortodoks kirke. Og siden den, de så fredelig budskap om Gud var dilt også, og menneske var dilt i to stammer. Og faktisk var vi nu observerer de stammepolitik. En stamme har nogen rettighed, og den ene stamme har den ene rettighed. Og så de begynder at slås mod rettighederne. Så jeg er imod den stammepolitik faktisk. Vi er mennesker alle sammen. Vi skal finde vores menneskelighed. Og rollen er, jeg vil sige, den organisation, som verdensorganisation skal have ansvar til at finde fredsløsning for den konflikt. Irina, du udtaler for nogle få dage siden, at Rusland ikke gør noget forkert på nuværende tidspunkt. Er det ikke forkert, at de kræver, at Ukraine aldrig, aldrig må blive medlem af NATO? Jamen, jeg siger, Rusland, når jeg udtaler det, igen, når de medier skriver noget, så måske udtalelse ikke kom til bunden. Jeg udtaler mig på den tidspunkt, situationen skifter vi er det nu. Men på den tidspunkt, når jeg lever den udtale, jeg siger, det var noget, ikke noget forkert fra russisk side, når de står ved siden af russiske grænse og lever militære øvelser. Mm. Okay. Der er ikke noget forkert i den. Så det var det, du henviste til? NATO også lever masser af militære øvelser, og på det samme tidspunkt lige pludselig i Vladivostok, det kom amerikansk ubåd på overfladen. Også uberettet. Og russerne fortalte, at de var billede i russiske blæde, som jeg har set. Var det rigtigt, amerikanerne brød grænsen og kom på grænsen i Vladivostok.
Så det är den som du talar om efterrättningstjänsten, hur de får upplysning och forskjelliga ting. Det är detsamma, det är alla städer detsamma faktiskt. Så vi kan inte se vem är först och vem bryter gränsen. Men vi är människa och hvis vi inte lever något gott via det för våra världen, så det gör vi förkert. I samme interview, der siger du, at vigtige detaljer bliver udeladt i danske mediers dækning af konflikten. Hvad er den altså allervigtigste detalje, som vi ikke har fået med? Ja, en af den detalje, for eksempel i går, det var tale fra Zelensky. Jeg har ikke set fuld tale i danske medier Zelensky med oversættelse. Jeg har ikke set det. Okay. Men jeg hørte hele talen, det er kun 15 minutter, men det er meget, meget stærk tale, Zelensky. Og hvis du oversætter det rigtigt og formidler det rigtigt, så det er meget klar budskab, han fortalte. Det er ikke kun Minsk-aftale, han navner også om Budapest-aftale. Jeg har aldrig hørt den om den aftale, men han fortalte også om falske rygter i media. Han siger, at media fyldt med falske rygter. Jeg tror, det er meget stærk budskab fra Zelensky, som fortæller, at vi skal blive ligesom pas på, når vi kan se på media og på deres kilder. Så vi skal tjekke tusind gange, før vi publicerer, før vi siger noget. Tak for det, Irina Bjørnø, forfatter og bestyrelsesmedlem i Dansk Russisk Forening og formand i Russisk Kulturmission i Danmark. Må jeg godt sige noget? Det skal være 10 sekunder, nej, for vi har gået... Jeg skriver i 2014, jeg skriver bog, som hedder SMS fra Lugansk. SMS fra Lugansk? Ja, og det er SMS fra Krim. Faktisk. Og jeg vil gerne menneske bare læse det og sige, hvor grim er krig ansigt. Og så fik du lov til at sige det, Irina. Tusind tak for det. Ja, god dag. Velbekomme. Hej, god dag. 1. januar, den 16. januar, den 10. februar, det har vi hørt i 100 dage nu, og man har talt om en mulig russisk aggression, som dog ikke er kommet endnu. Det er jo faktisk ikke kommet. Og så må jeg sige, vi er nødt til, tror jeg, at anerkende, at uanset hvad vi synes om Putin og Rusland, så har Rusland nogle, ligesom Danmark eller USA eller andre lande har, nogle legitime interesser, som de jo plejer, kan man sige. Hvorfor er Ruslands interesser legitime? Du har lige sagt, at USA's ikke er det. Ej, det ved jeg ikke lige, om jeg har sagt, at hver enkelt land har jo sin egen suveræne ret, kan man sige, til at pleje sine interesser. Men det er da klart, at jeg ser